Nogle sygdomme indebærer, at den syge får en psykose, og dermed en anden opfattelse af virkeligheden end de fleste. Det er vigtigt, at du respekterer den syges virkelighed. Prøv ikke at overbevise ham eller hende om, at verden i virkeligheden hænger sammen på en anden måde. Svar dog ærligt, at det ikke er din virkelighed, hvis han eller hun spørger dig. Det er vigtigt, at mennesker med psykose hurtigst muligt kommer i behandling.